Så det er en lille tutorial, vi har her på They Don't Care About Us, ikke også? Og vi arbejder med første del, anden del, tredje del og fjerde del. Første del, det er percussion, ikke også? Den siger 1 og 2 og 3 og 4. Og 1 og 2, det er basslag, ikke også? 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og. Det vil sige, vi har basslag i det her område. Sådan der, og så husker vi at dæmpe strengene. Så har vi højrehåndsslag her, og vi husker igen at dæmpe strengene. Og så har vi også en venstrehåndsslag her, ikke også? Ja. Så det bliver 1 og 2 og 3 og, og nej, 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og. Så kommer anden del. Og den lyder, kan du huske det? Da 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 da. Ikke også sådan der? Okay. Så det lyder sådan. Og vi ser lige, hvordan det ser ud her. Okay. Så har vi anden del, og hvordan er den lyder? Den som du har øvet sidste gang. Okay, den siger sådan der. Nej. Er det ikke sådan? Ja. Og så har vi tredje del, som bliver spillet mellem femte og 5+4. 5. og 9. bånd, og det er i den her position. Og hvad er det, den siger? Okay. Og det lyder sådan der. Igen, med højre hånd. Så tager bassen først på 4. streng, og så bassen på 5. streng. Og det vil lyde sådan der. Okay? Og god øvning. Hej.